Dienst muss dann ja man muss schicken, der zu. Ja, aber ein Messer an der Chinga Seche. Die Talk ist jetzt geheilt, das Fix, das war mein Pix. Du skal møde nogle talentfulde unge mennesker. De har oplevet masser i deres liv og fortæller om det i deres musik. Det er rapmusik, hiphopmusik med tekster fra det, vi gennemgår i deres liv. Det handler ikke om at gå med på trenden og gå i gaden. Jeg fortæller egentlig bare om vores problemer på gaden, hvilke konsekvenser der er. Så kommer der selvfølgelig nogle grimsandheder nogle gange. Det vi har set fra barns ben er kriminalitet. Kommer hele din gang, hvis der er nogen, der slår dig? Der hvor jeg bor, så er det meget normalt at tage den vej, hvor det er, man sælger. Jeg bliver påvirket af alt muligt. Det kræver meget styrke at stå imod, hvis alle dine venner er kriminelle. Men mennesker kan stadig overraske og bryde. Jeg ved ikke, om det lyder mærkeligt, men jeg vil gerne befri mig selv på en eller anden måde. Jeg vil meget gerne have hul. Men hvis man ikke kan skole, hvad kan man så? Så kan man ikke noget. Så er man bare nars. Der er også noget, der hedder, hvis du er god til noget, så kan du altså godt leve af det. Der er noget andet end bare gaden og uddannelse. Marwan er en meget fornuftig mand. Men han ved også godt, hvor vi kommer fra. Jeg håber, de får så meget succes, at de kommer videre med deres liv. Det skal nok blive godt. Rigtig godt.